Vi skal i dag på lidt en specialopgave hernede på Falster, hvor vi skal have monteret 8 haner. Her har vi kassen, som vi skal have sat op inde på baren derinde. Det er mest vin, der skal på her. Både rød, hvid og rosé. Her har vi maskinrummet, så vi har så lige fået sneen ind her, og så skal vi have truppen gennem gulvet der, en pythonslange herover op og ned og koblet til her ned fra baren af. Vi skal lige have lavet et hul her for at vi kan trække slangen den rigtige vej, så vi er nødt til lige at improvisere lidt her. Vi kører. Vi har truppet pythonslangen, og så er vi egentlig ved at begynde at være klar til at kan montere både ved køleren og ved hernede. Og nu er vi så langt, at vi er ved at have mindre har monteret alle slanger og det, så vi er faktisk ved at være klar til at skænke det første glas vin. Det var ordentligt glas hvidvin, men altså, det går stærkt, det er effektivt, og så smager det vildt godt. Skål!